Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Tamaris. Her er faldet en rigtig flot støvlet, lavet i sort glat skind og en god klassisk model. Den har lige et lille twist med en nylås på ydersiden, som er lidt markant, så den lige bliver lige lidt rå at se på. Ellers fin runding her i snuden, rummer godt over vristen og op i benet. Sålerne er en god blokhæl her, med en lille antichok, der sidder her nedenunder. Det vil sige, hver gang man går, så tager den 50% af stødet for hver skridt, man tager. Så den er altså nem og behagelig at gå i. Nedenunder er der gummisåler under forfoden, så den er dejligt fleksibel at gå i. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.